Hej YouTube. Jeg vil spille Minecraft her i dag. Og det... Ja. Lad mig se, hvad der er her i. Så tager vi lige alt det. Så. Det gider jeg ikke. Så skal... Det laver sådan en her. Det var da en god idé. Så skal vi lige hugge noget træ. Kom. Ja. Nej. Nej. Nå. Det kunne jeg ikke. Jeg hugger den her. Og så nogle her. Den første Minecraft video. Jeg ved ikke om den bliver så god. I må rigtig gerne skrive ned i kommentarerne, om jeg synes den er god, eller om den er dårlig. Hug ned træ. Vi kan bygge et hus. Lad mig se. Går vi videre. Så. Der er en gris. En gris! Dø! Satan! Med. Den døde. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at spille med nogle andre eller sådan noget. Jeg går lige an på, om de gider eller ej. Jeg har spurgt en i dag, om han gad. Det gad han ikke. Og i dag, det kan jeg ikke lige helt sige, hvornår jeg. Jeg kan sige på en måde, at det er torsdag i dag. Ja, torsdag. Eller maj. Jeg er ikke så god til sådan noget. Jeg kan lige hugge det her træ. Så. Og gør det sådan her. Skal vi bygge vores hus? Det tror jeg faktisk, vi gør nu. Den der. Det her kan jeg godt lide at lave døren. Det synes jeg ser pænt ud. Og så sådan. Sådan der. Så sådan. Ej, vi har ikke nok træ. Ej, hvor jo. Synes ikke? Må se. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Så. Jeg kysser piger. Ej. Der løber jeg hen. Puh, det er mørkt. Jeg er lidt i dag, fordi jeg var ude og køre motocross i går. Og rigtig hårdt. Jeg blev helt vildt træt. Træt i armene. Sådan der. Så godt der. Jeg er landet i en sneverden.
håber, der er en af jer derude, der gerne vil lave en intro til mig. Jeg har rigtig meget brug for en intro. Jeg elsker at få en intro. Jeg elsker introer. De er så seje. Sådan der. Sådan der. Og så laver jeg lige en dør. Fordi jeg kan godt lide døre. De er seje. Jeg skal flytte det der. Sådan der. Døre, de er så seje. Der får jeg op. Jeg kunne godt lide gå sådan her. Og nu skal jeg bruge nogle fakler. Nu skal jeg nemlig ned i en grotte. Jan. Der er Jan. Sådan der. Du. Du du. Du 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 du. Ej. Så. Nej. Lidt skæv. Sådan her. Skal have masse det her. Jeg hugger nu. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Var det ikke sten? Jo, sten. Og til alle englænderne. Stone. Tag lige den der. Tag lige faklerne med mig. De skruer med sig. Jeg tog crafting table med mig. Så. Jeg tror jeg bare, jeg skal lave sådan en her. Se hvad jeg fik deroppe. Lige deroppe. Lige før. Jeg prøver lige at tage dem der. En mere. En mere. En mere. Sådan der. Ud. Så lige tager hjernen ind først. Se, så kom der også mere lys. En jern. Nå, det var alt for denne episode. Ses YouTube.